Vi ser her Michael Harner. Han er født i 1929, så han er lidt oppe i årene efterhånden. Han grundlagde i 1979, som I kan se, Foundation for Shamanic Studies, og udviklede efterhånden begrebet Core Shamanism. Der var andre, der sådan ligesom havde bygget op til det, men det er ham, der er gennembrudsmanden. Hans idé var, at hvis man kiggede på shamanisme over hele verden, så ville man se så mange fællestræk, at det måtte være muligt at skralde de forskellige kulturelle lag af og komme ind til en kerne, heraf betegnelsen Core Shamanism. Og hans påstand var, at denne kerne nåede ind til en almen sandhed, som alle mennesker, uanset kultur og uanset tid og sted, kunne få andel i. Og burde få andel i, fordi her har vi svaret på alting. Her har vi løsningen på alle problemer. Og i dag findes der altså en omfattende industri af neoshamanistisk core shamanism aktivitet. Også i Danmark, hvor flere centre byder sig til, og et væld af privatpraktiserende shamaner tilbyder at lære deres kunster, eller have folk som klienter, eller hvordan det nu formuleres. Det sker altså blandt folk, som ikke har nogen som helst forudsætninger for at forstå shamanistiske kulturer. Altså, selvfølgelig kan man sætte sig ned og læse om det, eller lytte til folk, der ved noget om det, eller tage ud og besøge dem, eller noget andet, men som udgangspunkt har de det altså ikke. Og derfor så kan vi betragte Michael Harner her som en form for missionær, der altså ikke tager ud for at udbrede sit eget til nogle andre, men tager ud og finder noget andet hos de andre, som han så tager med hjem. Normalt er vores kultur jo karakteriseret ved det modsatte, nemlig en hegemonisk idé om, at kristendom er det eneste mulige, derfor skal alle de andre have proppet ned i halsen, om de vil det eller ej. Det har vi brugt i hvert fald 1500 år på i vores hjørne af verden. Måske knap 2000 i virkeligheden. Og det er et adelsmærke i alle mulige kristne sammenhænge, at kristendom med nødvendighed må implicere mission. Man kan kun blive et helt menneske, hvis man er et kristen menneske. Det fremgår med al ønsket tydelighed af kristendommens historie. Problemet er naturligvis, at kultur går til på bekostning af det. Jeg har set mennesker miste værdighed, miste selvforståelse, miste selvrespekt, miste alt, hvad de ejer og har, på baggrund af kristen mission, der ville frelse deres sjæle. Og jeg siger det med eftertryk, fordi at bortset fra alle de andre store problemer, vi slås med, så er den kristne kulturs idé om, at de andre skal være som os, et gigantisk kulturelt problem for en masse mennesker. Og det er vi tilbøjelige til at glemme, fordi Danida samarbejder med Danmission, og så tror vi bare, at det hele er godgørenhed, og at folk bliver glade for, at vi kommer. Men altså, den bitre pille er sukret, og den danske stat står bag, hvad jeg opfatter som, når det kommer til stykket, overgreb mod folks ret til at konstruere det liv for sig selv, som de ønsker. Men det er sådan en lille sidespring. Det er bare svært ikke at nævne i den her sammenhæng. Men altså, vores ven Michael Harner her, han har gjort det modsatte. Han er draget ud og har fundet noget, som man synes er langt bedre end den form for religion, man har på vores breddegrader. Det vil han gerne introducere, og mange, mange mennesker er blevet rigtig, rigtig glade for det. Det sjove er jo, at vi altså her ser, hvad man kan kalde spejlvendt evolutionisme. I kulturvidenskaberne, der betyder evolutionisme jo altså forestillingen om, at kulturerne og altså også religionerne udvikler sig fra lavere former mod højere. Og det har ligesom været en opfattelse gennem sidste 200 år, at de primitive stammer ude i den store verden, dem der lever i skoven eller ude på steppen eller noget andet, er en lav kulturform, en primitiv kulturform. Her er begrebet primitive religioner eller primitive kulturer. Så bliver de til naturfolk. De er i hvert fald ikke sådan rigtige kulturer, de er naturfolk, et hæsligt begreb og helt forkert og fortegnende begreb. Og kun gradvist kan vi sådan her inden for den allerseneste generation begynde at værdsætte de her kulturer som kulturer, i lige så høj grad som vores egen kultur er en kultur. Men altså, der er blevet set ned på dem altid, og nu vender Michael Harner og company jo altså tingene på en sjov måde, fordi det de siger, det er, nej, den her mærkelige, fremmedgørende, elendige, besynderlige, anstrengte form for religion, som vi har her i den industrialiserede verden, den hænger sammen med vores tilbøjelighed til at ødelægge naturen og til at være fremmedgjort over for os selv og vores dybeste følelser og den slags. Nej, det fineste og det ædleste, det er selvfølgelig det, som vi kender ude fra den verden, som vi til videre har betragtet som den mest primitive. Der
har vi det grundlæggende, der har vi det ægte, der har vi det uspolerede. Og det er lige så garket, det er lige så forkert, det er lige så fortænkt, og lige så manipulatorisk at sige det på den måde. For sagen er jo, at de her kulturer har udviklet sig og ændret sig og bevæget sig og hele tiden tilpasset sig. Og det vil altså sige, at i det øjeblik, deres verden ser ud på en anden måde, så vil de være lige så tilbøjelige til at slippe deres shamanisme, som vi vil være tilbøjelige til at slippe de ting, vi har, fordi der stilles nye og anderledes krav. Vi har altså en ny form for romantiserende overgreb her, nemlig ideen om den ædle vilde, der vender tilbage her, som meget ædel, som meget ren, som vores overmand, som den, vi skal se op til nu, i stedet for den, vi skal træde på. Det er en helt besynderlig proces. Indtil for få årtier siden, der skulle de tvangsomvendes, ikke? Og nu sætter vi dem op på en piedestal og gør dem til vores åndelige forbilleder, hvis vi kigger på det her materiale. Og uden at jeg tiltror folk onde hensigter på nogen måde, for det gør jeg ikke. Det er ligesom nettoresultatet, jeg kigger på. Så kan man altså se her, at med kors-shamanismen, hvor man hævder at kende kernen i alt shamanisme, og alt andet kan skæres fra, og at kerne-shamanismen derfor kan benyttes af enhver. Ja, så har vi altså sådan en flok kvinder i deres bedste alder her, som er på retreat et eller andet sted, som trommedansere, hvor de altså får kontakt med den store ånd, eller møder deres eget totemdyr, eller hvad det ellers måtte være, og udvikler sig åndeligt, spirituelt, vil de formentlig sige, og føler sig beriget i deres tilværelse, og bliver glade, og foreslår deres veninde, at hun i stedet for at tage på pileflet-kursus næste weekend, tager på trommedansekurser. Og det er en fremherskende trend lige nu. Og vi forstår det bedst, hvis vi kobler det til det fænomen, vi kalder New Age-religion. Hvor forestillinger om oprindelighed, oplevelser og personlig erfaring, såkaldt selvudvikling og såkaldt videnskabelighed står i centrum som noget altafgørende. I 1875 grundlagde man teosofisk samfund i USA. Teosofisk samfund var en slags religiøs bevægelse, den findes stadigvæk, der opsamlede, om jeg så må sige, opsummerede hele den religiøse tradition og alt det religiøse flow, der havde været ved siden af, eller under, eller over kirkernes religion i Europa, helt tilbage til, ja, oldtiden, med gnosticismen som en slags udspring. Og her prøvede man altså at sige, vi har i Europa en religiøs tradition, en indsigt, en viden, en erkendelse, en forståelse, som kirkerne har undertrykt. Nu skal den saftsus med frem i lyset, og så supplerede man det med noget buddhisme og med lidt hinduisme og med de tidlige teosofers egen originalitet. Og det er altså blevet til hele det marked af healing og meditation og pendulering og tarotkort og astrologi og den ene guru og den anden guru og yoga og forskellige måder at spise på og svømme med delfiner, hvis man ikke snakker med dem, og flyvende tallerkener og åndelige vejledere og chakra og krystaller og så videre og så videre. Altså vores kulturs og vores tids folkereligion, den som ikke bor i bestemte institutioner, den som ikke er repræsenteret af bestemte præsteskaber, men altså som er folkets religiøs tradition, og som er meget udbredt. Vi har også koblingen til alternativ helbredelse i den sammenhæng. Og det er altså det, man i mangel bedre kalder New Age-religion, fordi en strømpil i alle de forestillinger er, at vi altså nu er trådt ind i en ny tid, en ny verdensalder og nye vilkår. Og et af de seneste elementer, der blev introduceret, da New Age-religionen voksede frem, det var de såkaldte indfødte folks religioner, og først og fremmest shamanisme.